Hej og velkommen til Nissens Creations. Mit navn er Louise. Du kan finde mig som Nissens Creations både på Instagram og på Facebook. Min plan med denne kanal lige nu er at lave nogle vlogs og vise, hvad jeg får min uge til at gå med. Jeg har også en Instagram-profil, der hedder Strik med Ulise, og en YouTube-kanal, der hedder Strik med Ulise. Men det handler jo primært om strik. Den her kommer til at handle om, hvad jeg syr i forhold til Nissens Creations, og hvad jeg ellers laver i forhold til det. Primært det, og ikke så meget af alt det personlige. Hvis man vil det, så må man hoppe over og se med over på Strik med Ulise. Men i dag er det mandag, den 2. marts, og man kan lige så godt lære det fra start af. Jeg snakker meget. Sådan er det bare at være mig. Men jeg vil prøve at lave sådan en vlog, så jeg filmer løbende i løbet af den her uge. Og så er min plan at lægge det ud i weekenden. Så forhåbentlig ser du det her i weekenden, der hedder den 7. og 8. marts, at det her kommer ud. Jeg skal på Kræmmermarked, Skævinge Kræmmermarked den 15. marts. Søndag den 15. marts. Det kommer jeg til at fortælle mere om enten senere, eller ikke i næste uges video. Det kommer jeg til at fortælle om senere, for næste uges video kommer til at komme ud den dag. Eller i den weekend hedder det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er så svært lige at lave den her YouTube. Jeg har lavet rigelige YouTube-videoer på Strik med Ulise, så jeg kan ikke rigtig se, hvorfor jeg synes, det er svært. Men det synes jeg åbenbart. Men noget af det nye, jeg er ved at eksperimentere lidt med i forhold til at sy, det er sådan nogle genanvendelige make-up pads ting. Lavet af sådan noget håndklædestof og bomuld på bagsiden. Dem her er lavet runde, og så er de ikke 100% perfekte, fordi det bliver det bare ikke med håndsyning. I hvert fald ikke, når jeg laver håndsyning rundt. Og i håndsyning mener jeg ikke sådan her syhånd, det er stadig syet på min symaskine. Men jeg har lavet nogle runde nogle, som er lidt større end sådan nogle bomulds. Ikke meget, en lille smule større end nogle bomulds. Måske det er nemmere at se om på den anden side. Og lige nu har jeg så prøvet at klippe ud til nogle firkantede nogle, for jeg kan også godt lide nogle, der er lidt større. Så min plan er at prøve at se, om jeg synes, de her har en fin størrelse. Nu skal de jo lige syes først på sammen, vrang mod vrang. Og så skal jeg lige have vendt dem her, og så skal de lige have en lille syning, for at man sådan rigtig kan se størrelsen på dem. Så det er det, som lige nu min mandag går med. Man ved aldrig, hvad jeg finder på. Jeg er ikke sådan en, som er vildt god til at lave struktur og holde til det. I den her uge, der er også lidt blandet, hvad jeg skal. Men ja, vi tager en der gang. Og nu er jeg lige søge lidt videre på de her. Jeg har lavet nogle 40 i den her størrelse. Og så vil jeg lige prøve at lave nogle af de firkantede. Og se hvad jeg synes om dem, om det skal være den størrelse eller ej. Hvis ikke lige helt jeg synes det er den størrelse, så tager jeg dem bare over til mig selv og bruger dem selv. Men ja, jeg skal lige prøve at se, hvordan og hvorledes at det bliver. Og så snakkes vi ved lige om lidt. For jer er det jo lige om lidt. Jeg skal lige sy noget en del her, inden at jeg vender tilbage. Nu fik jeg lige stillet mit kamera i en vinkel, hvor I ikke kan se mit ansigt, men hvor man kan se mig sy lige om lidt. Og så var det, jeg lige så, at den her jo kom ind i billedet. Og så tænkte jeg, det vil jeg lige fortælle om, fordi det kunne der godt være nogen, der kommer til at spørge. Det er en helt almindelig kop fra LaLandia. Og så er der sat sådan en trædims på, og skal vi lige gøre sådan her, så I også. Og så er der sådan et lille øje heroppe i toppen, hvor snoren går. Fordi at på den her symaskine, der kan kun sidde de små spoler. Og jeg bruger enormt meget hvid, så er det meget rart, at der også kan være de store spoler på. Så det er det, jeg har valgt at lave her, i stedet for at gå ud og købe en trådholder. Så
så jeg en video og lavede en selv. Så fik jeg syet min lille prøvestak færdig. Det sviner helt vildt meget sy i det her håndklædestof her. Og det er faktisk en rest, jeg har tilbage helt fra den gang, at min søn blev født. Og han er 12, bliver 13 i år. Købt til at skulle lave babyhåndklæde til ham. Jeg tror aldrig, jeg fik det gjort, men det andre er ret stort. Nu kan I se lidt af det der. Der er forholdsvis meget tilbage. Så der går lang tid før, at jeg skal ud og finde ud af, hvor jeg kan købe noget nyt håndklædestof henne. Så det tager vi til den tid. Men jeg er færdig, og jeg synes faktisk, det har en god størrelse. Her har vi den runde, som jo sådan set også har en større størrelse. Man kan godt se, at den er lidt mere firkantet. Men hvis man kigger på, jeg bruger selv, nu er jeg selv en masse af dem her, jeg lavede i går. Så nu har jeg nogle. Men jeg har selv haft brugt både den lille og den store størrelse. Jeg bruger den lille størrelse til, når jeg lige fjerner min øjenmakeup, og så bruger jeg den store til resten af fjeset. Det er sådan, jeg lige gør. Men jeg synes jo faktisk, de har en okay størrelse i forhold til. Jeg kan godt se, at den jo ikke er lige så lang, fordi den jo er direkte firkantet. Så spørgsmålet er, om man måske skulle, når jeg sidder her, selvom jeg synes jo, den så meget fint stor ud, den jo også i forhold til den her, og især også i forhold til den her. Men måske skulle jeg, i stedet for at lave den lige så høj som bred, så måske
lave den lige et par centimeter længere, højere, alt efter hvordan man jo vil så vender den. Det kunne være, jeg skulle gøre det. Altså, til alle de andre, fordi hvis jeg gør det, så har jeg jo nogle stykker her til mig selv, som jeg sagtens skal bruge. Og de fælder lige lidt her, fordi at de jo lige er blevet syet og klippet i. Men lige snart man har vasket dem, så fælder de ikke mere. Så, ja. Jeg brugte selv dem her i går, da jeg fjernede min makeup, og synes, de var rigtig gode. Jeg har også haft nogle hæklede nogle, men dem synes jeg, man skal bruge alt for meget produkt på, for at det ikke bare suger ind i bomuldsgarnet. Det synes jeg ikke, jeg skulle med dem her. Så dem her kunne jeg godt. Jeg har længe godt vil have nogen, der var sådan genbrugelige, som ikke bare har alt det her vat, der bare skal smides ud. Men jeg gider heller ikke gå på kompromis med, at det skal være rart at fjerne min makeup. Så de her passer fint. Eller de er rare at have på. Jeg tror, jeg vil lave nogle, som er lidt mere aflange. Så lige en centimeter eller 2 længere, så måske 8x10 cm, når jeg starter. Jeg lavede dem her 8x8 cm. Så måske 8x10 cm. Og så skal jeg lige have fundet ud af med mig selv. Jeg gider ikke rigtig stryge mit tag på her. Og jeg skal lige finde ud af, om jeg vil lave sådan et, der så stikker ud tag, eller om de her bare skal være uden tags. Hvilket et eller andet sted også er nok. Jeg tror bare, de skal være uden tags. Jeg gider ikke til at skulle lave tags på en masse af dem her. Så skal jeg bare have lavet nogle af de store også. Og så må jeg lige finde ud af, om jeg stadig skal blive ved med at lave de runde. For det irriterer mig lidt, at det ser meget, nogle af dem ser meget klumpet ud, og syningen er ikke lige pæn hele vejen rundt. Der synes jeg, de her er noget pænere. Så jeg har lidt svært ved, at de her ikke er så pæne. Så nu må vi se. Jeg ved ikke, om de kommer op på Instagram og YouTube. Ikke på YouTube, den her kommer på YouTube. Instagram og Facebook, før jeg tager på loppemarked. Det tror jeg, de gør. Så jeg starter nok i hvert fald med at sælge dem, jeg har, for jeg har lavet nogle 40 af dem her. Men spørgsmålet er så, om jeg skal lave den her størrelse, og så den lange, eller kun skal have den lange. Det skal jeg lige overveje med mig selv. Det vender jeg lige tilbage med senere, når jeg lige har prøvet at lave den lange udgave, 8x10 i nogle stykker, og så skal jeg lige votere inde i mit hoved. Man ved aldrig med mig. Jeg skifter som vinden blæser. Fordi jeg ellers så keder mig for meget, når jeg laver, hvad jeg laver. Så det var lige det for lige nu. Jeg vil fortsætte med at eksperimentere lidt mere med dem her, og så ser vi, hvad jeg filmer lige om lidt. Jeg har jo ikke lavet nogen plan. Jeg er ikke sådan en, der hverken organiseret eller særlig god til at lave sådan nogle planer om, hvad jeg kommer til at lave i de her videoer. Jeg er meget bedre til bare at winge den. Jeg prøver, hvad jeg kan, og så ser vi. Og så ser vi, hvor langt den her ugevlog, den bliver. Jeg har det jo med at snakke en del. Så, den kunne godt blive lang, men så kan man jo vide den over. Så fik jeg også lavet den store udgave. Så nu har jeg lige nu lavet den lille runde. Den firkantede, som næsten er lige så stor som den runde. Og så den, som lige er lidt mere aflang. Og her har vi bomuldstingen. Jeg ved ikke. Hedder de ikke også makeup fjerners ting i forhold til bomuld? I don't know. Den passer jo godt i størrelsen i forhold til den store. Så jeg kommer i hvert fald til at lave de store af dem. Det jeg så ikke kan finde ud af med mig selv, det er, jeg synes i forhold til den og den, så er der for lidt størrelsesforskel på at både skulle lave den og den. Så spørgsmålet om man skal lave den her mindre, men bruger man overhovedet det, hvis det er mindre? Og så et eller andet sted, så kan jeg jo også meget godt lide den runde, men jeg synes ikke, den bliver så pænt syet, så det irriterer det mig. Fordi, ja,
Det irriterer mig lidt, når det skal være sådan noget grim syning. Og måske er man ligeglad, fordi det er alligevel bare til at fjerne makeup. I don't know. Men nu har jeg i hvert fald lavet alle 3 størrelser. Og jeg kommer i hvert fald til at lave den der, og lige nu har jeg den der størrelse her. Så dem her, som er i midten, dem tager jeg over til mig selv, fordi jeg kan sagtens bruge dem. Der er ikke noget der. Og så må vi lige se, hvordan det vil. Måske prøver jeg at lave en, Ja, det ved jeg ikke. Afstemning, men det er svært at forklare. Sådan en story på Instagram. Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg har gjort. Jeg finder lige ud af det. Snakker lidt med mig selv og min mor. Tror jeg også lidt. Min mand og noget. Og så finder jeg ud af det. Nu vil jeg klippe til nogle flere af de store. Både stof. Jeg har så bare ikke flere stofrester. Men så, eller, det passer ikke. Jeg har også stofrester. I kan se noget med stof herovre. Og der har jeg også stofrester. Lidt større stofrester, end hvad jeg har brugt til dem her. Fordi det jeg indtil videre har brugt af stof til både de runde og dem her, det er de små stofrester, jeg har fra mine tasker og alt det andet. Som ikke er kviltet. Så nu skal jeg lige i gang for at kunne lave dem her. Så bliver jeg lige nødt til at have fat i de lidt større stofrester. Men det er jo også fint. Der hvor der måske alligevel ikke helt er til en taske, men måske er der til en lomme eller et eller andet. Så kan man jo også bare bruge dem til dem her. Det tænker jeg i hvert fald. Jeg håber ikke, at mikrofonen er alt for dårlig. Den er ikke helt god. Men jeg har ikke lige taget min mikrofon med. Men er på vej op og aflevere pakken. Og hente min søn. Så nu må vi se, om der bliver arbejdet mere i dag. Inden jeg lige kører ned på parkeringspladsen, så vil jeg lige gøre det klart, at jeg kører ikke ud på vejen og filmer. Det jeg filmede før, det var nede ad vores lille egen vej, hvor der ikke lige er nogen. Så det var bare lige det, jeg havde brug for at sige højt også. Så har jeg lige lavet en gang knækbrød, som bare er kerner og vand og salt. Det skal lige i ovnen i 1 time og 20 minutter på 150 grader. Og så skal jeg over og redigere min pakkevideo, som jeg har lavet i dag, fordi jeg jo har sendt en pakke afsted. Nu skal jeg lige til at redigere nogle videoer. Ja, jeg vil lige starte med at sige grunden til, at der er sløret baggrund, når jeg sidder herovre og optager, er fordi vi her, som man nok kan se, har lavet en billedvæg med alle de mennesker, der betyder noget for os, eller vi er i gang med at lave. Og det er ikke alle, som skal have deres billede liggende på YouTube. Så derfor, når jeg filmer herfra, så bliver det med sløret baggrund. Men jeg vil lige starte med at sige, at jeg har lavet mig en lækker lille iskaffe i min... Så skal man lige gøre sådan her, fordi ellers kan den ikke finde ud af, hvad den skal stille skarpt på. I en af de første epoxykopper, jeg lavede. Jeg er vildt glad for den her. Både kan jeg rigtig godt lide glimmeret i den, fordi det er sådan noget holografisk i alle mulige farver. Det er ikke så nemt at fange på film. Og så passer den perfekt til iskaffestørrelse. Så, nu sidder jeg jo så lige her og skal til at redigere. Og nu vender jeg lige kameraet om, inden at jeg snakker videre. Så filmer jeg lige min arbejdsstation. Og min kæmpe skærm. Jeg har fået den største skærm herhjemme, fordi åbenbart så var den købt til, at de andre skulle spille på. Men de synes ikke, den er så god. Så den har jeg prøvet. Og den fungerer fint til det, jeg bruger den til. Men det jeg ville sige, det var, at når jeg redigerer mine videoer, som skal på Instagram og Facebook, som jo skal være i, nu kan jeg ikke huske, hvad formatet hedder. Formatet, hvor telefonen står op og ikke ligger ned, som den gør nu her til YouTube, så redigerer jeg den bare inde i Fotos. Herinde, så trykker jeg bare oppe på rediger, som er deroppe. Og der kan man redigere længden på den og alting, hvis jeg er den til at loade. Så er den loadet. Hernede under, der kan I se, der
jeg kører hele videoen, så kan man bare gøre den lidt kortere lidt i begge ender, alt efter hvordan og hvorledes. Og det er fordi, at når jeg laver mine videoer til Instagram og Facebook, så er det i et take. Fordi det synes jeg er nemmest, og så passer formatet i forhold til Instagram. Når jeg redigerer mine videoer til YouTube, bruger jeg iMovie, som ligger på alle MacBook. Jeg har en MacBook, så det... Ja, det var lige det, jeg ville fortælle om nu her. Nu vil jeg redigere lidt videre, uden at filme, fordi at familien er hjemme, og min mand gik lige for, at der ikke var alt for meget baggrundsstøj. Så nu vil jeg redigere. Jeg har fundet endnu en rest med de her fotografiapparater på. Jeg har et kæmpe stykke af det også, så jeg har masser. Herovre har jeg stakke med håndklædestoppet, klippet. Eller det hedder så ikke klippet, fordi jeg skærer det meste. Alt hvad hos mig, hvad der kan være af firkanter, det bliver skåret i firkanter. Så. Og jeg er enormt glad for min, jeg vil skyde på, det er vel egentlig en patchwork lineal. Så sådan noget. Jeg ved godt, det er lidt svært sådan se, fordi den er jo gennemsigtig, men den har centimeter for 1-16 på bredden og for 1-60 på længden. Så har jeg tilkøbt sådan et håndtag, som man kan sætte på, så er den lidt nemmere at have i hånden. Sådan. Jeg synes ikke, det er så godt et håndtag i forhold til at holde på det, fordi det sådan kan bevæge sig, så derfor så holder jeg stadigvæk helst på linealen, så den ikke rykker sig. Ikke at det sker alligevel en gang imellem, for det gør det. Og lige nu så skal jeg det ud strimler af 8 cm på den her led, og så bliver det 10 cm på den anden, fordi det passer med, at der lige akkurat kan være 4, har jeg regnet mig frem til. Og så ser vi, hvordan det passer i den her ende, og det der så er i overskud, det kommer over i min restekasse. Det her stykke, det er for smalt, så det kommer over i min restekasse, jeg har herovre bagved, til, ja, hvad jeg nu endelig finder på, eller hvis jeg lige mangler et stykke. Så fik vi skåret en god stak. Jeg vil tro, der er flere af dem her, end jeg har af dem herovre. Men ja, så skal de sådan set bare lægges. Jeg plejer at pinde dem sammen med de her små syklips. Dem er jeg gladest for. Jeg har også nåle til noget stof af det rarest. Og det er egentlig bare for, at jeg så kan lægge dem, jeg lavede nogle tidligere, i sådan en kasse jeg har, som jeg stiller ved siden af min symaskine.
for at det hele arbejdsgangen bliver lidt nemmere og hurtigere. Så kan jeg tage dem op derfra og sy dem, og så har jeg en kasse på den anden side af min symaskine, hvor jeg så kan smide dem hen, sådan så jeg laver det samme step hele tiden. Men nu pinder vi lige, hvad vi har af dem her. Så nu må vi se, hvad jeg løber tør for først, om det er håndklædestykker, alligevel en del, eller om det er dem her. Så løber vi alligevel tør for stoffet her først. Jamen lidt løber vi også tør for de her pins. Dem har jeg ikke så mange af, så det kan være, at nogle af dem kun skal have en. Men så jeg skal lige finde en lille stofrest mere, så jeg kan få lavet de sidste. For vi kan lige så godt få lavet alt, hvad jeg har skåret med det samme. Og som I nok kan se, så sviner det. Jeg har allerede støvsuget 2 gange i dag. Så må den ikke også en 3. gang er på sin plads. Jeg ved godt, lyset måske lige det bedste at få sådan en spot lige i fjeset, men sådan det. Jeg har lavet en typisk Louise-fejl. Jeg fandt sådan en sødt lille stof her med ugler på, og talte og tænkte, det passer lige. Jeg havde jo så bare ikke lige været ops på, at stoffet jo lå dobbelt, eller jeg havde ikke tænkt over det. Så nu har jeg en masse ugle klar til, når jeg klipper noget mere af håndklædestoffet. Det bliver så ikke lige nu, tror jeg. Det kunne godt være, at jeg alligevel kunne finde på det, men jeg synes alligevel også, at jeg har en meget god stak her, som jeg skal i syet. Og det skal jo lige siges, at hver af sådan nogle her bliver jo syet 2 gange. Først en gang rundt med et lille vendehul, så bliver de jo vendt, så den søde ule kommer ud af. Og så bliver den jo lige syet en gang til. Og der skal også lige klippes hjørner, når man har syet første gang rundt, lige klippe hjørner, for at den også bliver pæn og til at sy over hjørnerne, når man vender den om. Og så skal der så klippes tråd til sidst. Så. Det er stadig mandag aften, eller det er stadig mandag hedder det. Nu er det mandag aften. Jeg er gået over mit sygerum igen, fordi det er det, der gør mig glad lige i øjeblikket. Og min mand synes, det er fint, så kan han få lov at spille noget computer. Så det er jo fint. Og så plejer han at være god til at skrive, når det er tid til at gå i seng. Så jeg er ikke sikker på, at jeg når at blive færdig med den her i dag alligevel. Men nu må jeg lige beslutte mig for, om jeg alligevel lige skærer det sidste, sådan så at jeg ikke har rester af hverken den ene eller den anden liggende. Jeg ved det ikke. Jeg må lige se på det.
Nu får I lige lov at se min sygeplads. Den her symaskine bruger jeg ikke rigtigt. Det er faktisk en, min søn fik, da han var 6, tror jeg. Ikke at han så gad særlig længe, men den er der. Og lige nu bruger min veninde Annette den. Vi har en sygedag, og så i stedet for hun skal slæbe sin frem og tilbage, så bruger hun den der. Og stolen, der står her ved siden af. Normalt har jeg ellers enten min coverlock stående, eller min overlock, som står over på gulvet, til når jeg skal sy tøj. Jeg gad ikke at klippe flere, så jeg stiller den her på den her side af mig. Så har jeg min iPad, gammel en fra puha, meget gammel. Den kan næsten ikke have nogen apps, men man kan godt se YouTube, i hvert fald på internettet. Så er der jo min symaskine, som er forholdsvis ny indkøb, fordi min gamle fra 1980 gik i stykker. Så måtte man jo blive nødt til at investere i en ny. Og det er også en forholdsvis ny syplads, vi har lavet herovre, men når de så er syet, så kommer de ned i den der, som bare står på sådan en elefantfod. Og min lille symaskine. Og så den stol, jeg sidder på. Og jeg har stjålet sønnens kop, fordi at min, som jeg næsten er færdig med, den, dem kopvenner, som det hedder, som jeg laver de der epoxykopper på, den lavede lige ballade, så den røg af. Så den skal lige slibes og en gang epoxy mere, før jeg kan tage den i brug. Så i dag er det søndens, jeg bruger. Men nu vil jeg sætte mig her, og jeg se mit eget spejlbillede. Sæt mig der, og sy alle dem der, mens jeg ser noget YouTube. Og så ser vi, om vi får flere updates i dag. Som I har set, er det jo blevet tirsdag aften. Og jeg ved godt, der er lidt meget lys på, men det er fordi, at så kan jeg bedre se. Og hvis jeg slukker det, så bliver jeg meget mærkeligt farvet i hovedet. Jeg ser måske også lidt bleg ud nu. Jeg har i dag redigeret nogle af alle videoerne fra i går. Og kan se, at jeg skal være bedre til at kigge på kameraet, og ikke på mig selv. Så det er jo ovenpå. Og så skal jeg prøve at lade være med at tale sådan. Nu taler jeg ikke, men ned i mikrofonen. Fordi når jeg gør det, så bliver det højt. Så jeg har prøvet at redigere hver gang jeg har gjort det. Så hvis du synes nogle gange, at lyden går sådan lidt, så er det fordi, jeg har prøvet at redigere den ned, fordi det blev voldsomt højt. Men det blev pludselig en anden dag, fordi da jeg sad og syede i går, jeg har syet en hel del, så ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg lavede andet end at jeg holdt overhovedet ikke øje. Og på det punkt er mig og min symaskine overhovedet ikke venner. Fordi jeg har en plaster på her, for jeg syede mig i fingeren. Jeg syede mig ikke hele vejen igennem fingeren, kun ned igennem neglen. Hvilket er også rigeligt midt på neglen. Så det gjorde pænt ondt i går. Og det gør også lidt ondt, hvis man trykker på den. Og neglen er flosset. Det er kun sådan en lille hul, der er. Men jeg vil ikke rigtig file det. For jeg vil ikke have, at der skal komme ned støv ned i såret, før at jeg er sikker på, at det er helet. Så derfor mit lille plaster. Og så har jeg lige syet den færdig, den jeg havde gang i. Og grunden til, at jeg jo så også siger, at mig og min symaskine ikke er venner, er fordi, at det faktisk er tredje gang, at jeg rammer min finger. Den første gang, der havde jeg helt ny nejlak. Det er ikke for at række fuck, men jeg har bare kun nejlak på den her tilbage. Så der gled det bare sådan lidt af. Og anden gang, der gjorde jeg det sådan helt lige herude i kanten. Jeg blødte det en lille smule. Plus at jeg... Nej, det var ikke på det. Det var også på den her finger. Ja, det er alt sammen på den her. Den her fuckfinger. Og nu så ned igennem nålen. Jeg har i de mange år, jeg har syet, for jeg har syet i rigtig mange år, aldrig nogensinde syet mig selv i fingeren. Og nu har jeg haft den her maskine i, hvad skal vi skyde på? En gang i måneden, tror jeg. Og det er tredje gang, at jeg syr mig selv i fingeren. Den syr også lidt hurtigere end den gamle,
Men ja, jeg synes måske ikke rigtigt, at det burde være så meget voldsommere. Men så derfor stoppede jeg i går med at sy, fordi det er bare ikke sjovt. Og udover at have redigeret video, hvilket jeg ikke har filmet, fordi det gjorde jeg mens jeg var ude at køre. Det lyder forkert. Ikke mens jeg var ude. Det var ikke mig, der kørte. Og at bilen holdt sådan set også stille, for jeg kan ikke lave noget, når vi kører bil. For jeg, bliver køresyg. Så, nu vil jeg lige sy de sidste. Det regner jeg med at blive færdig med i dag. Jeg håber også på, at jeg får i hvert fald vendt dem alle sammen i dag. Og hvis jeg er heldig, så får jeg syet en del. I morgen ved jeg ikke, hvor meget jeg når. Andet end måske morgen aften. Hvilket jeg heller ikke ved, hvor meget jeg når, fordi der er meldt til udspring og sådan nogle ting. Det må vi lige se, hvor meget jeg når. Jeg har en lille smule pres over, at jeg skal på det her loppemarked. Ikke på den dårlige måde pres, men på den gode måde pres. Her den 15. september. 15. marts i Skævingehallen. Og det er det første, ja, det er jo så et loppemarked. Jeg ved jo egentlig ikke rigtigt, om vi har vildt mange markeder her i Danmark til sådan noget her. Jeg ved, at vi har jo nogle et par strikkemarkeder. Fiberfolk, som både er i Roskilde og i Vejle. De har begge to, at Vejle er lige blevet holdt, eller bliver holdt her i marts. Det kan jeg ikke huske. Og det er i Roskilde i marts, der er allerede lukket for standholder ansøgning, og de har fundet alle deres. Så det er ligesom for sent. Og så ved jeg, der er Strik i Danmarks Hjerte i Nyborg. Og de har også lukket for ansøgninger. Så det er også for sent. Jeg ville selvfølgelig også helst her til start med, at det var på Sjælland. Jeg bor i Nordsjælland, så det ville være fedt, hvis det var på Sjælland. Men hvis du, som ser det her, og det er faktisk lidt ligegyldigt, hvornår du ser det her, mindre det er for 5 år siden, så er det nok lidt lige meget. Men inden for det her år, 2026, hvis du så ser det her, og kender til nogle markeder, hvor det vil være fedt at stå, når man laver sådan noget her, du så ikke skrive hernede. Min plan er også at have spurgt både på min Strik med Ulise Instagram og min Nissen Creations Instagram. Det var, jeg skulle gøre det lige her, når jeg stopper med at filme den her. Ja, fordi jeg ved ærligt talt ikke rigtigt, hvor man står. Det eneste jeg ved, sådan, det er, at man også sagtens skal stå på de her loppemarkeder. Det der har jeg da i hvert fald selv set nogle forskellige gøre. Men ja. Nu tror jeg bare, at jeg snakker igen for at snakke. Det er også så hyggeligt. Jeg føler jo, at jeg snakker med nogen. De siger bare ikke så meget igen. Nå. Jeg vil fortsætte med at sy. Jeg tror lige, mens jeg har mikrofon og sådan noget på, at jeg lige vil lave sådan en story, både på Strik med Ulise og på Instagram. Jeg skal lige se, om jeg kan finde noget at optage den, og så bare tage den med ind. Eller om den bliver for lang. Det må vi se. Nu snakker jeg. Vi ses senere. Nu er klokken mange, og det er sengetid. Jeg har fået syet dem alle sammen og vendt dem alle sammen. De tager opklippet hjørner og alt sådan noget. Det tager mega lang tid, og som jeg har sagt før, sviner er bip til. Og så har jeg fået syet 3 hernede. Og jeg lader alt tråden blive på lige nu. Syr det bare, smider det til side. Og så tager jeg et sidste step og klipper alt tråden efter. Men som man nok kan se,
så er det her bare en lille smule. Og man kan ikke helt se alle de meget tynde fnuller på min sorte trøje, men det kan jeg. Og jeg har også mine bukseben også helt fuldstændig fyldt. Så det bliver lidt rart, når det her er færdigt, også fordi at det er også meget støvet, så der er meget fnuller i næsen. Så det er rart, det ikke er sådan en, der skal sys hele tiden. Men nu vil jeg gå over i seng. Og så må vi lige se, om jeg får syet noget onsdag. Det ved jeg ikke. Jeg skal hygge i dag med min mor. Så der skal jeg bruge det meste af dagen. Så vi må se, om vi ses igen i morgen. Så er det onsdag, og jeg har lige fået min mand til at bære 2 sådan nogle klapbord op, som jeg skal bruge til det der loppemarked, fordi jeg har lidt pres over, at jeg ikke rigtig ved, hvordan jeg skal stille tingene op, da det jo er første gang, jeg skal lave noget. Og så er der lige alt mit epoxyrod bagved, det er lige blevet skubbet bagud. Jeg har også sådan nogle kageopsatser, som jeg jo ikke har fået gjort noget ved, altså i forhold til at sætte det selv sådan. Og jeg har fået lavet en del epoxy-ting. Det er det, der vi har lavet forud, eller man skal sige, til at tage med. Så har jeg i hvert fald også 2 til af de der skåle i en grøn og en blå. Og jeg har også i hvert fald et bogmærke mere, jeg kan ikke huske, hvad jeg har af epoxy-ting. Den der kop der, den er også klar, så den kommer også med, forhåbentlig når jeg får 2 mere med. Så har jeg lige nu kun lige sat det her op, mine bideringe og nusseklude, lige nu i den her, det var en Annette havde. Der kommer også du på den her, men nu er det bare for at prøve at sætte det op. Elastikker, dem har jeg, eller scrunchies, dem har jeg så kun 3 af, kan jeg se. Jeg ved, jeg har lavet 2 til, som heller ikke er kommet til salg. Så har jeg, ja, også kun i, som I kan se klokken, ja, 15:33. Så har jeg også kun i 2 af dem her. Så det var heller ikke møg. Og så har jeg jo fundet den her kurv i Kirbo også. Den skal lige have noget stof indeni, for den er ikke så pæn. Og så skal den lige vaskes af og sådan noget. Til at sætte mine ting i også. Men nu vender vi lige om her. Til her, hvor jeg har mit lager. Eller hvad man skal sige, det er syd. Jeg skal have fundet noget pæn måde at have de her bogmærker. Hjørnebogmærker. Jeg skal have fundet en pæn måde at udstille de her magnetbogmærker. Så har jeg jo lige nu en taske. Her har jeg min visitkort. Så vi se. Kan jeg da lige vise. Jeg har valgt at lave dem lidt anderledes end normalt. Jeg har fået lavet dem runde, så de ser sådan her ud. Ja, og det der røde mærke, det er altså ikke fordi jeg er kommet til skade. Det er fordi jeg har prøvet en læbestift. Og jeg har bare ikke givet vaske af lige nu. Jeg skulle lige det her. Men det ser sådan her ud, og på den her side ser det sådan her ud. Så det er min visitkort. Så har jeg kun 2 af de der kurve. Jeg har en taske. Jeg har min makeup tasker her. Jeg har en med snøreluk. Den anden er lige over på den anden side. Jeg har de her nøglesnore og punge. Og i min kasse der har jeg de ting, som jeg ikke har fået sat til salg endnu. Så nu røg jeg lige på holder, mens jeg stod og snakkede, fordi det der håndholdt, det gad jeg ikke lige. Så egentlig, nu tænker jeg, jeg kunne egentlig godt tænke mig at sy en del mere af flere ting. Punktene af dem, jeg har flest af, men jeg har ikke særlig mange sådan tasker, og jeg har make-up tasker, har også en del af. Men jeg har ikke særlig mange af de der store tasker med snøreluk. Jeg har ikke særlig mange af de små tasker. Og jeg har ikke særlig mange af de der kurve. Og jeg har sådan set også kun, så har jeg kun 2 af dem her. Alt sådan noget, hvor jeg kun har et par stykker af hver. Så nu synes jeg lige pludselig, at jeg har lidt travlt med at skulle komme i gang med sy. Så nu må vi lige se, om jeg skal lige have fundet ud af, om jeg bare lige kan gå i gang med sy, eller om der er noget andet, jeg skal tage mig af først. Og i morgen, der må vi se, når jeg går i gang sammen med Annette. Vores sydag. Jeg skal lige på arbejde først. Jeg har fået mig
nogle timer nede på mit tidligere arbejde i Rema 1000 på Millersvej i Hillerød. Der har jeg været, ja, jeg har også været elev dernede, men det dur ikke. Altså for mig dur det ikke. Mit hoved kan ikke holde til det. Men jeg savner kundekontakt, og jeg savner også mine kollegaer. Så lige nu har jeg lavet sådan en aftale, at jeg kommer og hjælper, hvis der er sygdom eller ferie. Og det er så første dag i morgen. Så det glæder jeg mig til. Så det skal jeg også lige. Det skal nok være godt allerede i morgen aften, men det er ikke så meget tid til. Jeg skal syg indtil næste weekend. Kan jeg godt mærke på det hele. Også fordi jeg ikke, jeg elsker syg og sådan noget, men jeg er heller ikke den, der gider bare derudad. Jeg skal også nyde processen. Ellers er det jo ikke sjovt. Så, nu. Det var lige den opdatering, I fik lige nu. Nu vil jeg lige finde ud af, om jeg kan gå i gang med syg, eller om der er noget andet, jeg skal tage mig af familiemæssigt først. De kommer trods alt i første række. Så det finder jeg lige ud af først, og så må vi se, hvornår næste update kommer, og hvad den bliver, og ja. Det må vi finde ud af. Jeg mangler også nogle ting til at hænge med de der håndleds nøglesnor på og sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal finde ud af endnu. Jeg må se på det. Måske hvis jeg er heldig, det pludselig kommer til mig. Who knows? Så, hvis I har en god idé, eller der var noget, der tænker, sådan der kan du ikke sætte det, Louise, det så simpelthen for dumt ud, så sig det. Jeg er med til input. Jeg går også i stærke overvejelser om, jeg skal, der var en, der foreslog TB-markeder, og der er et inde i Billedcentret den 3. 4. april. Det skal jeg lige finde ud af. Det er stort. Der føler jeg mig ikke god nok. Skal jeg være ærlig at sige. Så det kan jeg ikke finde ud af. Ja, måske melder jeg mig til at skulle være i Billedcentret. Ja. Nu stopper vi, ikke? Så bliver det fredag aften, og jeg er nu blevet blondine. Men det er også fint. Så ser vi, hvad farve jeg har i næste uge. Jeg fik slet ikke filmet noget i går, fordi at jeg først var på arbejde, og så kom Annette direkte, og vi fik planlagt en masse i forhold til loppemarkedet, jeg jo skal til. Jeg siger det lige igen. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sagde det, om jeg sagde det hele, men det skal jeg søndag den 15. september i Skævingehallen fra 10 til 14. 10 til 14, tror jeg nok det. Jeg mener, det er 10 til 14. Og vi lavede lidt forskelligt. Skal vi sige det? Vi snakkede lidt om, at jeg ikke synes, jeg havde nok ting i forhold til, hvad jeg skulle sætte til salg, og hvad skulle jeg fokusere på, og hvad kunne Annette hjælpe med, og ja, hvad skal jeg selv gøre her, og sådan nogle ting. Så jeg har sådan nogle her stofkurve, som jeg har haft lavet. Det her er mellemstørrelsen. Den her er den store. Den er ikke bukket ned, fordi den har ikke fået syet den øverste kant endnu. Det skal jeg lige have gjort. Og så den grå indeni. Og kan vi holde? Det ved jeg ikke. Ja, jeg kan holde sådan her, så man se. Og her er den lille, som vi har udviklet. For jeg vil gerne have en, der var mindre end de andre. Også fordi jeg har den her, som jeg har alle de her pins i. Og den kunne jeg egentlig meget godt lide, men jeg synes, det var synd at lave sådan en her stil, når jeg havde den her, hvor man kan bukke nedover. Den første, vi lavede, det blev den her. Og den passer jo fint nok egentlig sådan nogenlunde med den her størrelse. Men så kunne du ikke rigtig bukke den ned, hvis man sådan skulle gøre det, så ville den blive meget, meget lille i forhold til den her. Så derfor så legede vi lige med lidt mål og sådan, og så blev det til den her. Og denne her har så også fået det
flisseline indeni, som vi synes, den har brug for i forhold til, at den skal stå selv. Den første prøve har slet ikke noget. Der var stof i. Den har så stadig heller ikke fået syet den øverste kant, der er åben her. Fordi den fungerede fint, så var der ikke mere grund til, at den kommer ikke til salg alligevel. Fordi når man bruger sådan stof som det her med kameraerne på, så kommer de jo til at vende, det kan man også se her, rigtigt og så forkert. Og det samme så på den anden side, rigtigt og så forkert. Så der bliver man nødt til at klippe dem op i bunden, som jeg har gjort på den her. Så den har en syning i bunden, og så vender de rigtigt på begge to. Og så kan man jo selv vælge med det der kurve, om det skal være den ene eller den anden side udad. Så nu har vi så planlagt noget forskelligt. Jeg har også en her, der lige mangler at blive vendt og syet. Og så har vi fundet noget stof frem. Jeg har nok af det her, til der kan vi lave 2 store. Der er den anden der. 2 mellem og 2 små. Og så har jeg fundet, så havde jeg det her. Der har jeg haft i mit opslag derinde skrevet, at jeg havde til et sæt, altså en mellem og en stor, i det her stof. Og så må jeg se, om der er stof nok til, at jeg også kan lave en lille. Og så har jeg fundet det her stof frem. Planen er, at de her 2 skal gå sammen, og de her 2 skal gå sammen. Og jeg ved ikke, hvad der er. Den her tror jeg, der er i hvert fald til en stor, en lille og en mellem. Den her er jeg ikke sikker på, at der er til alle 3 størrelser i, hvilket også er okay. Det er sådan, det jo er her hos mig. Jeg laver sjældent mange af samme slags, højst en 60 stykker, og så er det det er. Så er det stof, jeg har hjemme, ikke så store. Og 2, så synes jeg, det er meget hyggeligere og sjovere at gå ud og købe bare en lille smule spændende stof, og så kombinere det sammen med noget andet. Men så et eller andet sted kan man godt sige, at rigtig mange af mine ting er jo limited edition, fordi man ikke får mere end det. Jeg er også blevet færdig med alle mine de her genanvendelige make-up fjerner og pads ting. Jeg ikke ved helt, hvad jeg skal kalde dem. Eller prisen endnu. Der hjælper Annette med at få klippet tråd af dem alle sammen. Så det er jo dejligt. Så i aften, det er jo fredag, er planen, at jeg skal have klippet til de der kurve. Og så håber jeg på, at jeg også kan få gået i gang med at have fundet 2 stykker stof, jeg gerne vil kvilte. Det her med lyserødt med nogle bøger på. Og det skal så hænge sammen med, nu skal jeg det gider overhovedet ikke blive der, hvor jeg beder dig om. Sådan. Det skal så hænge sammen med det her med stjernerne, som jeg har lidt mere af. Og så ser jeg, hvad jeg får ud af, hvad jeg har til, når jeg har gjort det. Jeg har også halvt klippet til et par punge og en stor taske og sådan noget. Men der mangler jeg sådan, hvad skal man sige, ligesom jeg har. Så har jeg den ene, men jeg mangler det, der skal være inde i den, var det, jeg ville prøve at sige. Så det tror jeg er det, der kommer af slutopdateringen på den her uge-vlog. Fordi at min plan er faktisk allerførst, inden jeg går i gang med at klippe og alt det her, det er at redigere den her vlog færdig. Og så få lavet den, så den kommer online lørdag. Så jeg ikke skal gøre noget i weekenden. Der vil gerne holde fri den her weekend. Så det er meget som muligt. Altså, når jeg siger holde fri, så er det sådan, ja, hvad er fri? Jeg kommer nok til at sy alligevel, fordi jeg kan jo godt lide at bruge min tid på at sy og sådan noget, men jeg føler, så er jeg ikke tvunget til at skulle gøre et eller andet. Det er ikke i forvejen, det er mig selv, der vælger det. Men så har jeg ikke det hængende over hovedet. Jeg kommer nok til at lave nogle flere ting sådan i weekenden, men det bliver bare sådan noget lidt her og der. Alt efter hvordan det ellers lige passer sammen i familielivet. Og så kommer Annette forhåbentlig på mandag, så vi får syet en masse mandag. Og så skal jeg bare arbejde tirsdag. Men det kommer over også mere om i næste uges vlog. Du må
hvis du ser den her, så må du rigtig gerne skrive ned under, hvad du synes var fedt at se, hvad du synes var sådan lidt ligegyldigt at se, hvad du godt kunne tænke dig at se mere af. Alle sådan nogle ting. Jeg vil blive rigtig glad, hvis du havde tid og overskud til at give lidt feedback, for så kan jeg jo også nemmere lave indhold, som I også synes er fedt, men også som jeg godt kan lide. Så det kan blive en god mix. Jeg øver mig stadig i at kigge på jer og ikke mig selv. Lidt alt efter hvad dag det er, og hvor god jeg er til det. Men jeg prøver. Så jeg håber, I alle sammen har haft en fantastisk uge, og at I har en god weekend, og så ses vi forhåbentlig i næste uge igen. Og hvis I har lyst til at komme ned og besøge mig på loppemarkedet, så skal I være så ganske velkommen. Hej hej!